Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Saki og Jesper. Først var det lidt du sammen med Saki, og så joinede Jesper. Og han sad og streamede undervejs, så der var det, at vi blev lige streamsnipet lige i den game. Der var, at min gode ven Sejleren, som er mod ind på min Discord, og som har givet så mange skins, han har også lige givet mig det her. Nu skal jeg lige finde det. Badabadabadabadabadam. Jeg hedder det med G. Gud, ham her. Ham har jeg fået. Han dukkede simpelthen op i et af gamesene. Og jeg var lidt forvirret over, hvorfor der var en stor vinkel til mig. Og så fandt jeg ud, at det var ham, og så fik jeg lidt dårligt. Så undskyld. Det er rigtig, rigtig ked af. Ja. Men vi havde nogle mega gode games, så det får I nogle clips af her. Men I får de clips, kode køn ind i itemshoppen. Lige nu der står der none. Det er ikke godt. Det finder jeg gået 14 dage. På YNDE. Ja, det er nice. Og så må jeg også godt abonnere på kanalen. Vi mangler 800 subs eller sådan noget for 15.000. Så det kunne da være meget nice, hvis vi lige kunne nå det, en år det var omme. Ja. Lad os komme i gang. Jeg havde sådan et klip med ham, hvor han fik et stort rødt mærke, men det tænker jeg... hvad er det der? Hvad sagde den? Hvad har du spottet? Prøv lige at komme herned til Risky. Til Risky? Okay, vi ændrer landing. Jamen jeg fik det lige øje på det her på vejen. Hvad er det for noget? Jeg lander i... Der er en countdown. Hvad sagde den der? Jeg kan høre noget, der biber. Ja, og jeg... jeg lader en takke. Og landet godt. Eller de tre. Sådan. Så det, hvad er det, der bipper? Det er sådan på skærmen. Jeg prøver lige ikke at dø. Ja, jeg kommer til at dø, når jeg hopper ned herfra. Der er sådan en lama, der, det er lige sådan noget gammelt tekst-tv. Eller ikke sådan tekst, sådan det var, der var noget galt med fjernsynet. Så blev sådan alle mulige farver. Du kan hoppe længere ned der, hvis du bare hopper derned. Jamen, der er en lige ned under mig. Han har skjold. Walking. Han har fået fuld skjold og spawn. Okay, mate. Ja. Jamen den anden kartviler. Ja, men jeg havde våben. Jeg falder ned nu. Jamen den anden nok. Nice, han vil gerne have mig. Han vil gerne have mig, men han har pum. Han har pum. On pump. Wait, I'm game. Okay, countdown på en dag. Ja. Men jeg fik ham med min harpoon, vi traded. Nej, what? Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Det jeg kender gerne. Ej, du var lidt af en omvej lige pludselig, men... Når man ser sådan noget der biber på en stor skærm, så er man nødt til lige ned og kigge. Han laser. Er ikke mere skjold. Er ikke en medkit eller andet så? En dag og 52... Nej, den tæller op. Wait, what? Det giver jo ikke mening. Jo, minus mere. Okay, så den har kørt en time. Nej, en dag og en... Nej. Okay, det der, det... Det er der måde af sekunder, ikke? Jo, så den kører lige om en time. Så time og et minut. Ja, det er også et mærkt tidspunkt, fordi klokken er 9:08 nu. Så det er ikke som, den er startet på et helt tidspunkt. Wait, what? Jeg tror, de har fået den bedste keys nogensinde. Jeg tror, både jeg fik minis og et big og en pæl 5 til den her. Var det blå? Det må måske være sådan lidt... Ja, det kunne være, ja. Jeg så det ikke. Bare kommer en fjern... Eller sådan en film. Det er det godt være. Men... Igen, hvorfor tæller den op? Ja, det giver længe mening. Hvad er dit gæt? Hvornår tror du, den stopper? 1. december. Er det på søndag? Jo. Det kan være, der kommer sne, når den er færdig med at tælle ned. Okay, det er ikke et dumt bud, faktisk. Det er ikke en dum gud. Det er den bedste gud. Altså, der har været fight, men hvor er boysene? Jamen, de er nok smuttet. Hvad de taget? Nej, jeg blev skudt i ryggen. Sniper hans ven. Fucking hell. Hvis det var hans ven, jeg blev også sniped. Tror du ikke tror på mig? Nej. Jeg har også. Ja, han fik bare min shotgun. Fucking hell. Vi fik en no skin. Ej, han er en del af den der Mongrel-klan. Det er, ej, nu må han holde. Ja, der er noget, at det ikke bliver skidt ud lige om lidt. Nej. Oh. God damn, du. That works. Er det selvfølgelig nej. Ej, det er selvfølgelig rigtig uheldigt. That's a big not like this move. Ej, kom igen. Han holder sin tag ud. Ja. Ej, det er uheldigt. Rigtig godt snipe, og så... Ja. Hvad er det der 32 noget? Det er Mongrel. Ja, ham der face Mongrel ting der. Han har skrevet 32 foran sit navn, og så alle mulige switch, der begynder at gøre det samme. Nej, jeg lander ikke engang i læge. Jeg er nødt til at lande herude. We are not about to save my life.
Hold da, jeg lander ned. Jeg er til land herude. Jeg er helt landet endnu. Der er en, der lander på en pistol, jamen, så tager den der ikke. Ramte en 100. Det er lidt ægget, det der. Kønne. Det er lidt ægget, det der. Fokus. Fokus, kønne. Det er en, jeg kan fokusere i det spil her. Det spotter de aldrig. Det gør de bare ikke. Altså. Nope. Jeg er en usynlig dinosaur. Very nice. Åh, jeg ved ikke, hvor jeg er skudt fra nu. Okay, over vest fra. Jeg behøver... Ja, det gør ondt. Åh, hvor er jeg skudt fra? Nej. Du havde, jeg havde at se, for jeg ved ikke, hvor han skød mig fra. For han har masser af skjold. Jeg nætter en på dig. Ja, han har 90 skjold, ham her. Jepperdrengen er faktisk. Nå, okay. Hvad er altså jepperdrengen? Du kan ikke bare... Du kan ikke bede dig til... Værsgo. Kan du joine nu, hvis det passer, og I ikke er ved at stoppe? Gå om bare 1 minut, så skal jeg sure, du joiner bare. Nu har han bare taget til fucking Narnia. Sådan lige, vi kan godt nå en duel match. Nej, det vi kan nå, kunne. Vi kan nå en... En hvad? Ah! Nej, jeg rammer mig ikke. På kisten lige ved siden af mig. Udkom det er lagt. Han død. Ej, man dør insta i det her, det er rigtigt. Ja, men man kan godt rest hinanden nu. Okay. Eller, hvad hedder reboot hinanden. Okay. Ja, der er sådan en masse julelamer, det ser lidt creepy ud. At de bare står der på rad og række. Det er hyggeligt. Ja, det er også det. Det kan være derfor, der er en lama på den skærm der. Det er fordi, det hentyder til dem der. Til den 1. december, at det bliver jul. Og det begynder at sne. I don't know. Okay, nu er det langt ude. Ja. Det er også julekranse. De går klar til jul herovre. Vi ønsker dig glædelig jul nu. Ja. Det er lidt akavet det her. En der løber hernede på jorden hernede. ja. Og man kan da ikke have sat mange mat til der, hvis du ikke har set det allerede. Det kan jeg godt se. Det er faktisk dejligt nok. Nej. Det er alt for få mat. Ja okay, men altså det er fint nok, altså ja, kappet er måske for lavt, men det er også fint nok, at man ikke kan 999. Nej. Jo. Slet ikke. Og det er sniper man kun har. Nej, ja, vi kommer videre lige om lidt, og så finder du ud af, hvor lort det egentlig er. Mat. Teammate! Wait, vi stabbede ikke hinanden. Nej. Jeg har ikke... Jeg kan ikke engang bygge... Nice. Jeg havde trappet der, men jeg havde ikke match til at bygge et gulv. Han ramte 105. Okay, så sidder han bare deroppe og hygger sig. Der er en mere. Wait, what? Han er død. Men det er lidt voldsomt at have 1000 sniperskud. Altså, hvornår fanden får man brugt 1000 sniperskud? Watch me. Det vil jeg faktisk gerne se. Meget gerne se. Han har ramt 90. Ui. Hej, jeg vil gerne have din medkit. Mange tak. Jeg gør noget risky. Okay, jeg jønker lige der. Det virkede. Super. Han ædlede det for at skulle tage de der medkits. Så kommer jeg lige nu. Jeg elsker at se det. Okay, skal du bruge traps? Ja. Yeah. Vær sart, jeg splitter lige her. Voldsomt. Væggeren er den her. Ovenpå eller sådan noget. Kælder mig du. Okay. Fuck. Nej, jeg er død. No. Dang it. Se, der er ikke nogen. Nej, det havde det på samme måde. Du måtte gæste på dig og snart være klar. Han er ikke om at skrive. Da-dan. Dan. Det er langt besked. Kære Saki, jeg kan desværre ikke deltage i denne begivenhed alligevel. Jeg har planer. Jeg må tage tilbage til Narnia. Så mange planer. Snedronningen er sgu ikke egentlig blevet besejret endnu. Nope. Er det Twitch eller Mixer du på lige nu? Twitch. Okay. Du var på Mixer på et tidspunkt. Ja, det var. Ja, med mig der hedder han jo Call for Carry, der hedder han ikke... der hedder han jo ikke Golden Jay. Men hvad hedder jeg? Saki FN. Nå, okay. Og Bims, han hedder Bims MC. Ja.
Jeg spotter noget nyt, Jesper. Du lige skal finde ud af, hvad der er, det går ud på. Yep. Spændende. Nu, vi viser det. Vi siger ingenting, Pølle. Nej. Vi siger bare bip bip. Og der er den der skærm, der sker lidt om, hvad den dag. Ja, men så prøv lige at kigge nærmere på det. Ja, studer. Okay, det. Jeg skal lige vende mine fights. Oh my god. Hvordan er jeg ikke død? Fordi du lige er lidt bedre. Fundet af den farmas, vil det bare være super duper. Er det ikke en grå tag herovre? Nej. Så skal du ikke brokke dig, når jeg tilbyder noget andet. Man skal få en blå pistol. Lille pistol, mit. Klod den væk. Nej, sådan der. Ah, ja. Det var lidt mærkeligt. Øj, der er en lama. Jamen, det er jo det, du skal kigge på nu. Det er den der lama, du skal kigge på, Jesper. Ja. Den anden, den kan vente. Men vi er enige om, at det er det forkert, det der køn, er det ikke det? Der er ikke kun gået 20 sekunder, sådan sidst vi kigger på den. Nej, der var det. What? En. Nej. Okay. I don't know den. Åh, så er Saki bare gået. Jeg er ikke lame-man imens. Ja, ja, ja. Wow. Så starter den forfra. Starter den på en. Igen. What the heck? Så når den når 2 minutter. Eller 1 minut, eller... Nej, det er jo 2 minutter, tror jeg. 2 minutter. This is very weird. Sidder fast. We are stuck in a moment. And we can't get out of it. Jeg prøver lige at heal. Er der stadig en på dig? Er nok. Nice. Jeg dør nok her. Dør nej. Oj, jeg ser ham. Hold ud. Død. Nice. Sådan. Ja. Jeg har bandage. Okay, jeg tror også, jeg har noget medkit, man skal have med. Jeg kigger lige. Men jeg har kun 5. Jeg har en feststang. Jeg er kåb på, at de har noget med, og ellers er jeg død. Jeg hedder en ikke. I am carry dead. Ham. Carry ham. Carry mig, carry mig. Kan ikke nu. Okay, jeg rester dig, så kan du bruge dem. Okay. Jeg har carry en feststang. Carry mig, carry mig. I would carry in a poker face. Og det er mig, der... Nå, det er mig, der... Åh, oh, fuck. Okay, jeg dør. Jeg dør. Nej! Ja, kan vi holde ham? Du er Jesper også bare. Jeg kan blive som carry, som jeg tror, jeg. Kan du komme den her? Nej, det er jeg kæder, det der drikke. Ja, det... du kan få min to bandage, når du... Det er sgu en lost course, det her. Ja. Ja. Det er mit minde. Vil du dø af fall damage eller zonen? Ingen er det ene. Okay. Fair nok. Der er en, der skal stille. He's Oi. Right. Ja, så hun gør lige. Ja, han blev wrestled. Ja, du havde set det. Better run, better run. Det var lidt sjovt, det der. Du var tæt på at brænde. De bliver rigtig glade for os i længden, dem der, tror jeg. Jeg tror, de er jævnt trætte af os. Han hjælper den, eller hvad? Der er en. Det er sådan en sniper øst. Nice. Så. Kan vi så løbe ud? Lad os loot. Det kan vi godt. Jeg tror det er skuffet loot. Ja, det tror jeg også. Men vi har fortjent det. Ja, sådan nogle dejlige mennesker vi er. Vi har ventet længe på det. Ja, lad os se. En arm 105. Hende står helt, helt længst mod nord. Det der. Han har ikke med skjold ham ned på jorden. Han er hvid på top. Han er død. Han er død. Sådan. Det er nice. Wow. Der blev du lige ramt ud. Nej, men væk. For mig lød det, som om det var dig. Ej. Det lød, som om det var dig, Jesper. Ja, det var det også. Det var det også. Shit. Kun 2 andre tilbage, hvad? Hvor det? Ja, det er godt spørgsmål. Altså, jeg siger ikke, at vi... Ej, jeg prøver bare en no-scope. Okay, men jeg sidder her og venter. Okay. Det er godt, det her. Yep. Der kan ikke være 3! Kan der ikke? Kan der ikke? Jo, det kunne du. Man skal gå ind ad døren. Puh, ja. Ej, prøv at se, hvordan de bare bruger mats, og vi skyder, ikke? Ej, hvor de bygger. Det kan bare bygges. Puh, der var en til.
Ej, der var den igen. Please, skal jeg sove den? Ja, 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 ja. Det kan bare splives. Skal vi gøre det? Og de tager op på det, tager det andet bjerg nu. Kan vi splives dem? Ja, ja, ja. Ej, de går op. Har de gør ikke det? Ander, han... Ah, han er... Okay, han åbner ikke. En laserbeam. Kom så. I er væk fra det bjerg derinde. Stupid bitches. En er knocked. Den ene er nederst. Ham øverst er nok. Ja, den er nederst. Jeg healer ham! Vi skal bare slide ham, så kan du heale. Jeg vil gerne heale ham lidt, jeg forstår ikke. Jeg er kommet ned. Bare lige heale ham. Jeg har lige healet ham en gang, tror jeg. Måske. Okay. Og det respekterer han fandme ikke. Dem, okay. Jeg var han ikke med på. Mate, jeg healer dig! Wow. Han vil ikke være din venner. Det gider han simpelthen ikke. Mr. Bush Twitch TV. Okay, super. Ja, han har lige fået en masse mat, sikkert. Ej, jeg havde 100 mat. Sådan på kanten der. Ej, han var så tæt på klodsdrengen. So close. Han gik bare mok, mand. Jeg så bare, jeg tog bag ham med en bandage godt, og så jaglede han mig bare. Nå, hej. Okay, super. Så kom du også. Ja. Jeg tror, det er det her samme skin fra før. Oh, han har SMG. Han er low. Han er nok. Sådan. Han er ven af her. Ja, jeg er klar til at edit her, når han kommer. No. Han er hvid. Jeg kan ikke se noget. Han er 20 eller 30 hvid. Jeg har heller ikke så meget. Kom, shot him. Gør det, gør det. Nej. Han er død. Så der. Var der ikke bare roligt, jeg kan også godt heal teammates. Det behøver jeg kun at være fjender. Okay. Ja, vi er gode team. Oh. Wow, okay. Så du er faktisk min fjende alligevel. Ja, der havde jeg nok minet i stedet for. Lige ud der. Jeg... jeg havde 1 HP alligevel. Det var helt godt for mig. 3 HP. Ja, det er spændende tal. Det er ny mode. Du. Der er ikke noget lyd med mig. Nå, okay. Så for mig, hvor meget der går du bare. Kom og lave til dig, Sagi. Ser okay. Der løber 2, 3 end. Jeg har ingenting. Jeg har heller ikke. Jeg har 5 nades. Jeg har en farmer-spiller. Farm name, den er knocket. Hey, han er knocked. Pickaxe! Nice. Pickaxe! Der er en, der faktisk lige landet nu over ved Broken. Nogle mats. Han døde. Jeg blev sniped fra siden. Ja, en medkit derinde. When in doubt, pump out! Oh. Det er godt nok en tag, men... Ja, ja, der er løbet. Han healer på indlægget raineren her. Hitting in! Fed! Nice! Sådan. Han er skræmt. Okay, hvor skader min shotgun en ting der? Han er... Low. Han er død. Jeg kan lige sætte igennem hans væg. Du hjerner bare ind. Ja, igennem hans væg. Det er min shot. Gør han ingenting. Han er nok. White, Red Knight er her low. Oh, 21. Du, jeg prøver at smage tage et medkit der. Og så når det her, gør ikke? 2, 1. Oh! Ui! Sådan. Oi, jeg nåede lige at se noget 2 tilbage. Jeg forstår ikke, hvordan jeg fik ham der Red Knight. Oh shit. Ja, han er ikke noget skørt. Han død. Oliver! Oliver, for helvede. Hvad fanden laver du, mate? Ja, så er det meget rart at have den der bandage bazooka. Er du? Jeg tror måske... Jeg ved ikke, om jeg nåede det. Der er måske noget det. Ja, for det... Det er en bedre historie, Jesper han redde. Ja, det er rigtigt. Ja. Jesper, my savior. Jeg er så ligeglad. Der er ingen respekt for sit liv. Medkit. Nå. Ja, han råbte det. Han råbte det kun cirka 10 gange, men Ja, ja. Jeg kigger på den bandage bazooka. Du vil bare klæde den ligge, hva'? Bare fordi du lige reddede mit liv og alt muligt, så skal jeg bare høre for det. Hele tiden. Jeg har mere, den fylder 2 slot, så skal det krat i mig også bare. Jamen, det er også det. Fand en minis der, Jesper. Jeg render også rundt med 5 minis. Nå, okay, så nupper jeg den bare igen, hvis det er sådan. Oh. Løb rundt med en bandage gående og 5 minis, og så havde du 30 ja, HP og 25 skjold. Super. Ja, der er ikke noget værre end at fight de her træer. En ramte lidt skjold. Okay. Han kan tage igen mine ting, ham der. Ramt for lidt ud igen, ham her. Hallo. Det var ikke ham der. Okay, der er 2 mand lige på mig. Den ene, han er meget low. Ja,
Den er vundet, drenge. Jeg er død, så I har vundet. Hvem var det før? Vent, hvad? Der er en til tilbage. I tager mit kort, drenge, og så løber I lige ind i Wailing, eller Weeping, og så rebooter I mig. Nå, det er nemmeste reboot, der nogen har set i mit liv. 5 sekunder. Så jeg tror sgu, han, er en healer, en kæmpe out-healer. Har du kigget i huset derovre? Ja, han sad nok og healer. Ja, højst sandsynligt. Dumb bitch. Skal jeg lade kønne vælge. Okay. Altså, hvor dør du ikke? Jamen, det er jo det. Ej, Frenzy, der lander nok lidt. Men Frenzy, okay. Wait, go away. Wait! Han er stadig herinde. Okay, så hører man bare kønne. Men jeg skal lige prøve at runde. Ej, jeg ved ikke lige, hvordan man gør det her. Nu skal jeg lige... Væk med dig. Jeg skal prøve sådan noget emote samtidig, men jeg kan ikke lige finde ud af det. Men, okay. Men jeg skal bruge om til noget, faktisk. Gør det? Jeg skal smide min skraldspand, det får man en achievement for. Men jeg ved ikke, hvor den er skraldspand. Var den under broen? Det var den vel ikke? Nej, jeg tror den var sådan... Kan du ikke se den her, eller er der nogen, der har taget den? Det kan også være, der er det. Prøv at se. Borgerligt, Jesper. Ja, jeg skal ikke. Ja, det har jeg ikke. Han har også fundet en lama, fordi fuck, han waster masser med. Jop. Oh. Der kommer nogen bag os på en båd. Ja, selvfølgelig uheldig, at han ikke lige havde... Nå, de sejler væk igen. Okay. Han havde rocketstøv. Han ser bare sådan en rocket flyve ind. Han holdt bare på dig, så harpunen i hans væg. Og så tænkte jeg, hvor fanden gør han ikke noget ved det? Så ja. Må jeg lige... Båden. Yeah. Det er dem på den båd der. Den ene er dinget. Den ene er ramt 100 der. Det er to og slidt. Det ene er nok. Så tager vi de hårde midler i brug. Hvor er han den? Der. Ja, han røg helt ned. Knocket. Og så kommer der en rocket. Det var lidt det eneste, jeg prøvede på. Det var bare... Jeg havde ikke rigtig nogen skud i nogen af mine våben. De var... Jeg var så glad for, at det var din. Ja, det er rigtigt. Man nåede lige at få sådan... Så kigger man sammen, så ser man dinosaurer. Okay, så var det dig. Det er den gode dinosaurer. Kæmpe bas på os nu. Ja, ja. Dun. Der er nogen lige til venstre. Nej, prøv i den. Han er hvid. Han er nok. Den er blevet fejlet ind i hovedet. Han er hvid. Han er nok. Han er Fly-by shooting. Han er ramt 100. Dagen er ikke bare brugt en RPG i hovedet på ham. Så er der en under mig, eller sted. Ja. Han ved, om jeg. Sådan. Hvor din... Han satte ikke trap? Han ligger måske ikke. Jeg har noget minis til dig, Jesper. Jeg har big her. Jeg har også 6 minis. Okay. Jeg kigger først, når jeg lægger. Når I spørger. Men det går du er min carry, men jeg er din babysitter åbenbart. Værsgo. Der er bandage eller noget. Oh, what? Der var en her. Åh, det er fedt. What? De sidder tre. Ja, det får du ikke lov til, det der, dreng. En arm for lidt skjold. Ja. Ja, I står og kigger på mig over den anden side. Jeg har en pistol, ja, dreng. Prøv at hjælp. Ja, han tager vel også 24 hvid. Nice. Blokere ham her. Han dør i zonen. Jeg blokerer ham. You are dead, mate. Hehehehe. Jeg tror han dør ham der. Oh, nade in the room. Ja. Ja, de er i midten. Ah, jeg skulle lige til at sige, du var rigtig godt ramt. Du ramte det sidst. Ja, det er man kan godt lide hvad til tiden, og da man er død, hva' kønne? Hva? Var det en toxic behavior kommentar, det der? Ja, det var det faktisk. Så, alle sammen pickaxe. Kommer en der. Ah, okay, han bygger nu. Stadig pickaxe. Okay. Han har en mate eller noget. Ja, en her. Jeg er klar. Åh, oh, fuck. Jeg har ikke kunnet skyde nogen åben. Jeg pikker ikke ham. Så, kom nu. Ja. Yeah. Det er en knocked. Sådan. Ham 66. Det må være hvid. Jeg fik ham med den der. Harpunen, ja. Den er ramt mod 10. Han er snip. I ramte ham begge to. Teamwork! Jeg er klar, han er ramt 110. Han er ramt hvid. Ej. Det er lort. Ja.
Om 5 sekunder kommer der nades. Ah nej. Kunne han lave noget deflection. Det er ikke godt, det er ikke godt. Fåren er PG. Ja, det er lort. Der er ingen grab. Det var ikke noget, det der. Våben kunne være meget ske. Big shield, ah, det er ham fra lobbyen! Ej, han er venlig ham der, han kan godt lide. Vi stod og, vi stod og hygger os i lobbyen. Ej, det lyder forkert, men... kan du lige lukke mig ud her? Må jeg lige... Han. Står han nede ved dig? Jeg står vandballoner på mig. Okay, jeg kommer lige ned, jeg skyder ikke. Ja, men okay. jeg gad ikke bruge min tid på ham. Anonymous. Han var inde i min chat, der skrev, han glemte, han havde anonymous på, det var ham med vandballon. Var det det? Åh, ej, nu har jeg det dårligt jo. undskyld til ham. Jeg har ikke nogen match. Jeg prøver at løbe væk. Der er 2 eller 3. Ja. Jeg sidder fast i en. Det er uheldigt. Nate, den ligger alt for godt. Nej, jeg shotgun ham der. What? Han er en laser, ham her. Run. Den kender mig godt, jeg måtte få en stedskort. Den der hedder Cylon. Nå for helvede! Så det gjorde det ikke bedre. Det er min sugar daddy, det er ham der giver mig skins. Ej, så har jeg det ret dårligt. Undskyld. Ej, nu har jeg det ret dårligt faktisk. Oh. Det er lidt akavet. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg er blevet ramt. En nok. Sådan. Du er nu fisk ind i det her. Nu har det også dårligt. Ikke så dårligt som det andet, men... Han er 68 hvid. Sådan. Wait, ramte jeg ham der? Okay, super. Det tror jeg ikke, jeg gør. Wow, yes. Wow. Jeg tænkte slet ikke på det. Wow. Bare så jeg fang. Wow, okay. Jeg tårer nu dem bare også. Det var ikke en fisk. Okay, jeg har en fisk drang. Er du klar, Sakke? Nå, okay. Wow, jeg skulle selv til at bruge godt det med den anden harpun. Connor, jeg blev skæmmet en gang i det her spil. Skal du lade være med at bruge alle livet? Kan du lade være med det der? Griefer. Sådan, nu har jeg lige brugt 3. Griefer. Ja. Griefer, skal jeg kralde med en af mine bolde hisker? Fuck. Åh, jeg er vandt. For helvede. Ej, der er 2, der slidt. Hunden er nok. Nokket en. Jeg har skjoldet ham her. Ja, ved der nu. Jeg skal lige bare med. Han er død. Sådan. 30! Okay, jeg får lige hovedet på ham. Hvordan? Han har skjoldet ham her. Han er low. Nice. Åh, der er lige der Ingerholden, der skyder. Nope. Våbenhvile. Det klarede jo egentlig meget nemt at komme herover. Så er der lige Sakke tilbage. Ja, okay, pusher de. Åh, fuck. Ramt 110 på en af dem. Han nok. Katten. Han bruger bandage i skulder. Død. Nice. Ah! Åh, fuck, det var jeg. Åh, fuck. Ej, jeg ikke havde. Det troede jeg var dig. En arm på lidt skjold derovre. Er en skaldet, ikke mere skjold. Ja. En lå helt nederst der. Nice. Knocket. Du kunne snipe ham, der har rocket launcher. Ej, du er tæt på. Det lød som du hit, ramte ham derhede. En mærkelig bog. Han er nede i vandet. Han er hvid. Han er crack. Ham mand, han har ramt for 30 skjold, ham øverst. Ja, han er også cracked. Nice. Død. Nice. Der var ikke, hvor det ikke... Død. Okay, very nice. Det klarer jeg jo godt, stod der og kiggede lidt sådan ud i stormen og alt muligt det. Uha! Det gik rigtig godt. Yes.